Langt ude på landet, omgivet af grønne og gule marker, ligger den lille og hyggelige landsby Sjelle. Her er fredeligt og stille. På markerne græsser heste og køer, og landsbyens centrum ved gadekæret er omgivet af den gamle kirke, idylliske bindingsværkshuse og smukke blomstrende haver. Men under den hyggelige overflade lurer hemmeligheder og mystik. Der går rygter om en ældgammel forbindelse til det hemmelige broderskab Illuminati fra 1700-tallet. Et broderskab af verdens mægtigste mænd, som gennem hemmelige ritualer, særlige symboler og okkult oplysning stræbte mod en ny og perfekt verdensorden. Tre venner har opsnuset rygterne og sat sig for at undersøge sagen. Lad os starte med det kirke. Hey! Prøv lige at se der. Det der vindue er fuld af Illuminati-symboler. Det er lige på en træk med en præst. Kan du ikke fortælle os lidt om kirken? Det kan jeg sagtens. Kirken her er jo klart den ældste bygning, vi har her i Sjelle. Den er så gammel, at man tror næsten, det er løgn, men det er det ikke. Den er 850 år gammel. Vi ved ikke helt præcis, hvornår den er bygget, men sådan cirka omkring 1250. Den har oprindeligt været selvstændig, så på et tidspunkt så kom den til at tilhøre Frijsenborg og Videlslund hernede. Så var det dem, der havde den. Men i dag, dem der har den i dag, det er alle dem, der kommer i kirken, og alle dem, der bor i Sjelle. Så det er vores allesammens kirke. Men det er en gammel bygning, en rigtig gammel bygning. Har I nogle særlige symboler i kirken? Ja, nu er kirken jo i sig selv et symbol. Faktisk er det sådan, at sådan en kirke som den her, den skal vise både jorden og himlen på én gang. Når man er i kirken, så befinder man sig nede i kirken, på jorden kan man sige. Men lige nu står jeg faktisk i himlen. For den bue, som I kan se lige over hovedet på her, det er skillelinjen mellem jorden og himlen. Så når man kommer herop, hvor jeg står nu her og går til alters, så er det ligesom, man får en forsmag på himlen. Så får man lige en prøveopdagelse på himlen. Så det er det første symbol, som kirken er. Et symbol på jorden og himlen. Og korset er jo et symbol på kristendommen, fordi Jesus langfredag blev korsfæstet, men heldigvis så blev han levende igen, så opstod han fra graven påskemorgen. Og derfor blev korset et kristent symbol. Vi har også et par symboler mere, som jeg godt vil nævne. I kan se lige ovenover prædikestolen, der er der op på hovedet af præsten, når han står deroppe næsten, der er der en due. Det er et symbol på Helligånden, og samtidig et symbol på Gud. Har I ikke nogle underlige ting i kirken? Jo, vi har også nogle underlige ting. Nede på væggen dernede kan jeg se noget, der hedder epitafie. Og det er en meget, meget stor og fin træfigur, som er en slags gravsten over en provst, som var her i Sjelle for 500 år siden, 400-500 år siden, og som hed Niels Thomsen Randers. Der er mange underlige tegn på den. Der er blandt andet et kranie,
som skal minde os om alle sammen, at en gang så skal vi dø, men heldigvis så tror vi på, at også vi skal opstå, ligesom Jesus opstod. Og det er det, som den epitafie dernede skal minde os om. Under krigen, der var det sådan, at der brugte man kirken her til at gemme nogen, som tyskerne var efter, og også gemme våben til dem, som sloges med tyskerne og kæmpede mod tyskerne, altså frihedskæmperne. De blev gemt heroppe på kirkens loft, og præsten, som boede nede i præstegården her, han var en af dem, som hjalp frihedskæmperne og låste op til kirken og skjulte dem heroppe, både dem og deres våben, sådan at tyskerne ikke fik øje på dem. Foregår der ikke noget mystisk i kirken? Jo, altså ikke sådan rigtig mystisk. Jeg har nævnt et par af de ting, som foregår, men vi har nogle mystiske tegn her. Der er ude i våbenhuset en runesten med nogle meget mystiske og mærkelige tegn, som kan være vanskeligt at tyde. Og det har været en gravsten for en mand, der havde svendt en gang for mange, mange år siden. Men præcis hvad det handler om, det kan jeg ikke svare på, det tør jeg ikke sige. Men jeg ved, at der foregår nogle mystiske og mærkelige ting nede i forsamlingshuset. Så er det bare en helt normal kirke. Men det vindue der. Skal vi ikke prøve at søge? Ja. Hey, prøv at se, det ligner vinduet oppe i kirken. Der er de alle trekanterne. Shit! Illuminati har hacket min iPad. Vi vil udforske forsamlingshuset. Jo. Kan du ikke fortælle os lidt om forsamlingshuset? Det kan jeg. Forsamlingshuset, det er, som forsamlingshus er det 100 år gammel, 110 år. Og før den tid har der faktisk også været, der har været bruser i forsamlingshuset. Hvad laver I dernede? Jamen, vi har noget fredagscafé hernede en gang om måneden, og så, hvor man kan komme og få en bid mad, og så kan man købe en øl eller en sodavand og en kop kaffe. Og så kan man sidde og sludre lidt om, hvad der sker i byen og hvad der sker ude omkring. Og så har vi noget vinterfest, og vi har noget høstfest også, hvor man sådan ligesom fejrer høsten er kommet i hus, og så er der noget musik og noget dans. Vi har hørt, at de har nogle særlige møder kun for mænd. Det er også rigtigt. Vi har en lille mandegruppe hernede. Det er sådan set ikke så mystisk. Det er bare sådan en gang mandemad. Vi har altså hørt, at I en gang om året klæder jer ud og går optog i byen. Det er også rigtigt. Vi klæder os ud en gang om året, og så starter vi ude ved det nordlige byskilt, og så går vi ned igennem byen. Det er faktisk i morgen, det sker. Så I er faktisk meget velkommen til at møde op og være med i det, hvis det er, I har lyst til det. Men jeg bliver nødt til lige at smutte nu, for jeg har lige et møde, jeg skal til nu her. Men jeg kan ikke bare lige smække døren efter jer, når I går. Jo, det skal jeg. Det er i orden. Godt. Hej. Hej. Ej, der er en dør med rygning forbudt. Loft. Wow, prøv lige. Men, der er sådan en kasser. Det er stof her. Det ligner helt vildt sådan nogle munkegutter. Ej, prøv at se, der er et øje.
en trekant. Jeg tror, det er Illuminati. Ej, det er helt vildt uhyggeligt. Skal vi ikke komme ud? Jo. Fuck, det er creepy. Det var altså bare et helt normalt karneval. Skal vi ikke tage hjem? Jo. Stop. Måske er der stadig en. Den der bus derovre, det er fuldstændig støttende. Det er en pind, den peger ned mod forsamlingshuset, den anden mod kirken, en tredje mod karnevalet. Luk mig. Der er ikke noget.